Det, som sker nu, det er, at Søren vil logge ind på en, en editeringsmaskine, som jeg skal bruge til at demonstrere fra om et øjeblik, hvor jeg skal begynde at vise noget af det her software. Så Søren går ind på sitet her, hvor man, laver sin remote desktop. Som ja, det er den her internetadresse, vi går ind på. Godt, jamen så hopper jeg, så står jeg logget ind på maskinen der, så kan jeg komme i gang. Jeg ved ikke, om der er noget med, at du logger ind som mig. Jeg ved ikke, om der er noget regional settings eller et eller andet. Jamen jeg skal ikke køre, og jeg skal ikke køre nogen beregninger, så det går fint. Godt, men det jeg skal nu, det er, at jeg skal præsentere softwaren, altså LTM Manageren, som jo er, hvad kan man ligesom sige, hovedindgangen til LTM. Det er en applikation, som vil findes både på de editeringsmaskiner, som Tim snakker om, og den findes også på de beregningsmaskiner, man har. Så, og jeg vil gøre det sådan, at jeg fortæller lidt om den overordnede struktur, der ligger bag LTM-manageren, og så vil jeg lave en demonstration af LTM-manageren. Og så en meget central ting af det, man gør og bruger LTM-manageren til, det er scenariestyring af sine data. Altså, hvordan opbevarer vi forskellige netværksscenarier i vores database? Hvordan opbevarer vi forskellige matricer, efterspørgselsmatricer? Der er nogle forskellige principper, vi bruger for det. Og principperne for, hvordan data strukturerer, de er ret vigtige for hele forståelsen af modellen, og hvordan man editerer sine input-data. Så det kommer i den her præsentation, og så bliver det repeteret igen i eftermiddagen, og Søren og jeg laver rent faktiske editeringer i henholdsvis vej og det kollektive netværk. Så lidt slides, lidt demo, og lidt slides igen, og lidt demo igen. Så lidt frem og tilbage, men det er jo også et praktisk kursus, så I skal jo helst ikke kun have slides den her gang. Nu var Tim meget godt igennem det, men jeg vil lige hurtigt repetere. Altså, vi har en master database, typisk en per organisation, men det kan også være flere. Den indeholder alle vores input data. Så indeholder den information om alle de kørte beregninger, der er på ens masterdatabase, altså alle de beregninger, man har lavet nogensinde på den masterdatabase. Og den indeholder alle resultater for alle de beregninger, man har lavet i resultattabeller. Selvfølgelig kan man rydde lidt ud i sin database og slette nogle resultater, hvis man har noget, som man synes ikke var interessant at gemme mere eller relevant at gemme mere. Der bliver genereret rigtig, rigtig meget output for sådan en beregning, så det kan godt være en fordel at rydde lidt op. Så har vi en beregningsmaskine. Der importerer man, når man kører en beregning, så sker der sådan rent teknisk det, at der bliver simpelthen importeret de pågældende datasejre ned i sin beregningsmaskine. Og så foregår alt lokalt på den her beregningsmaskine. Og når den er færdig, så eksporterer den alle resultaterne tilbage til masterdatabasen og skriver dem i de tabeller i masterdatabasen, hvor man gemmer resultater. Så derfor så kommer vi tit til at snakke om import, som er at hive tingene ned på beregningsmaskinen, køre beregningen og eksportere tingene tilbage til master som tre separate operationer. Men i virkeligheden foregår det hele. Når man kører en beregning, så foregår det hele jo automatisk. Så det er mere sådan en sondring, vi har historisk mellem de her tre forskellige faser i beregningsgangen. Og så endelig så har vi altså editeringsmaskiner, som også kobler op mod den her master database, og man kan tilgå data fra ArcMap eller andre applikationer, og så kan man lave sine redigeringer. Men de adskiller sig fra de beregningsmaskiner ved at være nogle meget mindre maskiner, og er udelukkende orienteret mod, at man, ja, at man editerer data, man ikke regner fra dem. Kan man sige, helt overordnet omkring LTM, så er den opdelt i en række data-input, man skal bruge for at lave en beregning. Man skal bruge noget, som et par eksempler kan jeg give, man skal bruge et vejnetscenarie, man skal bruge en kollektiv køreplan, man skal bruge noget zonedata, man skal bruge noget, måske skal man bruge noget udgangsdemand, efterspørgsel. Og i alt er der 34 af den her slags scenarietyper. Og når man skal lave en beregning i LTM, så skal man kombinere de her 34 typer, det vil sige, man skal sidde og sige, jeg vil bruge det her vejnetscenarie, jeg vil bruge det her kollektiv beregning, og så konstruerer man det, som vi kalder et beregningsscenarie, ved at vælge de her 34 forskellige typer input. Og til sådan en beregning knytter vi også en konfiguration, som så
Så man har valgt sin 34 forskellige data-input, og så tilknytter man en konfiguration, som fortæller noget om det beregningsflow, man ønsker at lave. Det kan være noget med, hvor mange gange man looper, man kun interesserer sig for vejtrafik, eller man også vil have kollektiv trafik med, eller omvendt. Så når jeg siger, at man vælger 34 forskellige typer, så kan det godt være, at i nogle cases, så hvis man ikke er interesseret for kollektiv trafik, så er det ikke sådan, at det gør så meget, hvad man har. Så kan man sætte sin beregning op, så den laver de kollektive beregninger, men man skal stadigvæk definere alle 34 input-typer. Som I vil se senere, så tror jeg, der er lige et par undtagelser med, at man kan vælge med at starte fra LOS eller fra turmatriser. Men det er sådan en opgave med at vælge sin beregning ud på den måde. Og LTM Manager, som er den der applikation, man styrer det hele på, det er altså en applikation, hvor vi kan håndtere vores datascenarier. Med det så mener jeg, at vi kan vise de scenarier, vi har i vores data. Altså vi kan se, om der ligger 2010 vejnet, og der ligger 2020 vejnet. Og i takt med, at man opretter flere og flere vejnet til at lave sine egne projekter i, så man får et overblik over alle de her. Oprettelse af nye scenarier. Så hvis man skal lave et nyt scenarie, hvis man skal lave et vejnet, hvor man skal regne på skal jeg passe på, at jeg ikke siger noget, men lad os sige en Kattegat-forbindelse, der er nogen, der snakker om, for eksempel, så skal man ind og oprette scenarier til det. Og så kan man lave gennemførsel af beregninger, det vil sige den her import- og udførelse af beregningen. Man kan se præcis, hvilke beregninger, der har kørt i historisk tid i databasen, og man kan se logs fra alle sine beregninger. Så er der også noget efterbehandling, som jeg kommer lidt ind på senere i dag, når vi skal snakke om resultater, men der er noget med, altså når man kører en beregning, så kommer der en række resultater tilbage, men der kan også være behov for at lave differensresultater mellem to forskellige beregninger. Og der har vi sådan et efterprocesseringsmodul, som kan lave differenskort mellem to forskellige scenarier. Det kan lave samfundsøkonomiske beregninger mellem to forskellige scenarier. Og det er igen det her med, at selv hvis man har flere beregningsmaskiner, så har regnet en stribe scenarier, så det, at man putter alle data tilbage til den samlede database, det betyder så, at så kan man også i den samlede database lave den her type sammenligninger. Og endelig er der noget, jeg vil komme tilbage til senere i eftermiddag også, omkring at opdatere den kollektives køreplans sammenhæng til den infrastruktur, der er nede under. Det er noget med at route busruterne igennem vejnettet og banevognen, kollektiv trafik, til at route det igennem banenettet. Sådan, så når man laver visualiseringer, så ligger ens trafik på den fysiske infrastruktur i kort med videre. Og det er også en operation, man skal lave en gang imellem, og det gør man også for LTM Manageren. Og så vil jeg faktisk vise den her LTM Manager og se hvordan den ser ud. Så nu vil jeg hoppe på beregningsmaskinen her. Ja. Når man skal, eller er det muligt at hjemsende resultater, sådan noget, ligesom det er for dem, der fik sig i så fald, hvad er Ja, altså, vi vil komme lidt tilbage til det, når vi begynder at snakke om, hvilken type resultater der er. Fordi der er rigtig, rigtig mange resultater. Der er nogle resultater, som bliver præsenteret i kort, som man kan lave nogle altså eksport af grafik til forskellige grafikformater. Så kan man hive de her kort hjem. Så er der nogle ting, som kommer ud som Excel-regneark. Det er jo også filer, man kan tage direkte hjem. Og så er der jo nogle tal, som altså, hovedparten af de tal, der kommer ud, de kommer ud i ens database, i tabeller der, og man skal søge dem ud. Så jeg tror, i praksis vil der jo ske det, at hvis du har nogle tal, du gerne vil have hjemme eller trukket ud hver gang, så vil du måske lave nogle queries ned i den her database, som du fyrer af hver gang og trækker ud til en kommasereret fil eller et Excel-ark, eller hvad du nu føler mest, som man så kan tage hjem og sidde og kigge på hjemme, ja. Men det vil være i form af Excel-filer eller PDF'er eller sådan noget. Det vil ikke være i form af, jeg tror ikke, der er sådan noget, man lige kan eksportere en HTML-tabel og smide den op på en hjemmeside. Eller nej. Men selvfølgelig er der mulighed for at tage resultaterne hjem. Men jeg vil hoppe over på beregningsmaskinen her, som
ikke beregningsmaskinen, editeringsmaskinen, som, som Søren logger ind på før. Og der har vi altså her på desktopen en shortcut til den her LTM Manager applikation. Og den starter vi op. Og den skulle lige load det her. Nu bliver det spændende, for det var jo med en anden bruger, vi prøvede det. Den kommer her, kan jeg se, så den er med. Altså helt grundlæggende, så kan man sige, at det her det er altså den applikation, som man laver beregninger fra, og det er den applikation, man styrer alle sine datascenarier fra. Og brugerfladen på applikationen er ligesom delt ind i tre områder. Vi har en topbar her, hvor man kan lave en masse af de operationer, som man laver i forbindelse med kørsel af beregningerne. Og så kan man skifte til en anden topbar her, hvor man kan oprette og nedlægge scenarier. Så nok komme lidt tilbage til dem heroppe. Men det er altså de operationer, man ligesom kan bruge fra manageren, de ligger heroppe i top på topbaren. Så har vi herover et scenarietræ, hvor vi kan se, at vi har alle vores scenarier, der ligger i databasen. De her 34 typer, jeg snakker om, vi kan starte altså prøve at folde den ud her, der hedder Road Infrastructure Scenarios, så kan vi se, at det er altså vores vejnet-scenarier. Der har vi et basis 2010-net, og hvis jeg folder ud, så ligger de hierarkisk her, så kan man se, at der ligger et basis 2015-net og et basis 2025-net. Og så er der nogle forskellige varianter, som er oprettet nede i den her database. Ligeledes kunne jeg folde et matrix-scenarie. Det kunne for eksempel være den kollektive turmatrice. Og der vil vi kunne se hernede, at der har vi en lang række scenarier, som er oprettet. Vi har et basis 2010, og så har vi forskellige andre matricer, der er puttet ind i systemet. Det her vil jeg også komme lidt tilbage til, når vi begynder at dykke lidt mere ned i de her ting. Men det, som jeg gerne vil fortælle, det er, at jeg sagde jo på en af mine indledende slides, at der findes tre forskellige scenariestyringsprincipper. Og vi kan faktisk se på manageren her for hver af de her typer af scenarier, hvilken måde vi styrer data på. Og det er markeret med en farvekode, så vi har nogle mørkegrønne, som er noget, der er kolonnestyret. Vi har nogle lysegrønne, som er rækkestyret, og så har vi endelig en turkisagtig en her, som er noget relationsstyret. Og det skal jeg nok komme tilbage til, hvad det er. Det betyder de tre forskellige scenarietyper, men der er noget farvekode i det her træ, som viser os, hvad det er. Den sidste del af det sidste område på manageren her på LTM-manageren, det er den her dialog herover, som i virkeligheden er sådan en infodialog. Så hvis nu jeg stiller mig på basis 2015-scenariet her, så får jeg en masse information om, hvilke nogle kolonner der findes i det scenarie, og hvordan de er styret igen. Jeg vender tilbage til, hvad de her tal præcis betyder. Men jeg kan også stille mig på eksempelvis... Ja. Hvilken en? Det er bare, hvis du stiller mig køren op på Road Infrastructure Scenario. Ja, ja, ja. Ja, det er rigtigt. Nu stillede jeg mig på typen vejnet-scenarier her. Og så får jeg at vide, at vejnet-scenarier dækker over tre tabeller i vores master database. En, der hedder In-Road Links. En, der hedder In-Road Connectors, altså zoneophæng. Og en, der hedder In-Road Intersections, altså kryds. Så det vil sige, at et Road Infrastructure Scenario er i virkeligheden en scenariestyring af tre forskellige tabeller nede i databasen. Baseret på farven her kan jeg se, at det sker med det, der hedder kolonnestyring. Og hvis jeg stiller mig ned på et konkret scenarie, kan jeg se, hvilke kolonner, der indgår i det her scenarie. Kører helt ind i bunden, kan du se de to andre tabeller også? Bare på det vindue. Ja. I kan se, at jeg siger, at der går flere links ind her. Eller flere tabeller ind. Der går links, der går connectors og der går intersections. Og vi har nogle kolonner fra alle tre tabeller, der indgår i det her scenarie. Men det er noget, jeg gerne vil komme tilbage til, når jeg har forklaret om de her tre scenariestyringsprincipper. Fordi lige nu er det
måske lidt svært at forstå, hvad det egentlig betyder det herude, før vi kommer tilbage til. Men jeg vil bare, det jeg egentlig vil illustrere herfra, det er, at på manageren har man altså al den information, man skal vide for hver scenarietype ved at stille sig og få information herover. Og så vil jeg bevæge ned til det, som hedder main scenarios, beregningsscenarier, eller jeg kalder det beregningsscenarier på sliden, det hedder main scenarios her i manageren. Og det her, det er så en konkret scenarie til en beregning, som man kan bygge, og så vælger man for hver af de 34 typer, så vælger man et scenarie. Man vælger for eksempel, her har vi valgt i den her beregning, main scenario basis 2010, der har vi valgt, hvis vi kigger på det, så har vi valgt rail link scenario ID 0. Så hvis man går op til sine rail links, der ligger heroppe jeg vil egentlig hellere kigge på road links. Road links scenario 0, og så kan man jo gå herop til road links 0, og så kan man se, at det er basis 2010. Så det giver jo mening, at man i sit beregningsscenarie for 2010 har man valgt vejnetscenarie 2010. Så man opretter altså en række beregningsscenarier, og det gør man ved at hoppe over på scenarieformen her, og så kan man trykke, jeg tror Søren også kommer tilbage til det her, men så kan man trykke, at man vil lave et nyt beregningsscenarie, give det et navn og en beskrivelse, og så vælger man for hver af alle de her 34, så vælger man så, hvilket scenarie skal indgå i sin beregning, og så får man oprettet beregningsscenariet. Så har vi også en konfiguration, som jeg sagde, en konfiguration, som fortæller noget om selve beregningsgangen. Igen tror jeg, du kommer mere ind på, hvad de forskellige ting at de i konfigurationen gør. Men det er altså noget med, at man kører de afsluttende assignments inden for forskellige modes, hvor mange yderiterationer vil man loope trafikmodellen rundt med, og hvor mange indre iterationer skal man bruge i hver af vejrutevalgene. Og det fungerer på samme måde. Man har vi lægger en default konfiguration ned, men man kan som bruger sige copy configuration, og så kan man vælge, hvordan skal den give den her konfiguration navn, og vælge, hvordan skal den se ud, og så har man en konfiguration, man kan bruge til det. Som jeg siger, Søren kommer tilbage til hvad er det for nogle valg, der er i den her konfiguration, og hvad betyder de. Og når man så har sit beregningsscenarie, så består det altså af alle de her scenarier. Man har faktisk også, da man lavede beregningsscenariet, valgt en konfiguration. I det her tilfælde har man valgt konfiguration 0. Så man vælger altså 34 forskellige datascenarier, og så vælger man sin konfiguration. Så kan man stille sig ned på en beregningskørsel, en faktisk beregningskørsel, som er en kørsel af det, de her. Eller man kan stille sig på main-scenariet, og så kan man sige, det her main scenario vil jeg gerne importe og køre, altså start beregning gang. Og så får man en kørsel hernede, et scenario run hernede, som relaterer sig til, jeg vil lige stille mig på den her, som relaterer sig til main scenario 1, det kan man se hernede. Jeg har den 22. i første, har jeg startet en beregning af main scenario 100. Det har fået et en beregningskørsel, der hedder 10.001. Og så kan man se, det er så, hvornår det startede, og hvornår forskellige faser af beregningen er gået i gang. Og man kan se alle de valg, man havde i sit main scenario, og hele sin konfiguration. Og man kan gå herop og finde den fulde log for beregningen. Så jeg kan stille mig her, trykke import og kør. Der oprettes automatisk en række hernede, og hele beregningen gennemføres. Jeg ved faktisk ærligt talt, at der kommer så meget ind på din konfiguration. Jeg kan ikke stå her og sige, hvor lang tid tager en beregning, fordi det kommer virkelig an på, hvad man har valgt af forskellige konfigurationer. Jeg ved ikke, om du har noget om regnetider, eller om det er... Hvor det er forberedt, men det har jeg altså ikke med. Nej. Men altså, man skal regne med flere dage. Og man kan selvfølgelig logge ind på den maskine, man har startet beregningen fra, og kig på, hvor langt er beregningen nået undervejs. Hvis jeg trykker start her, så vil der komme så vil vi hoppe over på den her run status vindue her, og så vil der stå og komme en masse beskeder fra, hvordan kører beregninger, hvor vi nåede, hvilket step i beregninger vi nåede til.
Nu er jeg på en editeringsmaskine, og det gør, at jeg vil ikke kunne starte en beregning her. Fordi jeg er ikke logget ind på en beregningsmaskine. Så jeg kan starte på editeringsmaskinen her, kan jeg starte LTM Manager op. Jeg kan gennemgå alle de her ting. Jeg kan faktisk også oprette et nyt Vinet-scenarie, hvis jeg ønskede. Jeg kan stille mig op på et Vinet-scenarie her og sige, at jeg vil oprette et nyt Vinet-scenarie. Og alle de her ting kan jeg gøre på en editeringsmaskine, men jeg skal ikke trykke import og run. Hvis jeg gør det, vil jeg få en fejl, fordi den her maskine er ikke en regnemaskine. Der skal ligge en maskine bagved med en ordentlig computerkraft og en lokal database, hvor den kan importere data ned til at få overregning. Jeg vil også lige vise jer op i toppen. Det er meget godt lige at holde lidt øje med. Der kan man faktisk se, hvad hedder den master database, jeg er hooket op til. I det her tilfælde er jeg hooket op til en master database, der hedder D2. Og så hedder databasen jeg er på, den hedder LTM Master. Og heroppe skulle der gerne stå jeres organisationsnavn, når I bruger jeres maskiner. Nu skal jeg lige se, om jeg er ved at nå igennem det, jeg vil sige om applikationen her, inden jeg går tilbage og snakker lidt mere om scenariestyring og scenariestyringsprincipper. Ja, altså man kan jo jeg vil komme lidt tilbage til det her lidt senere i dag, hvor jeg skal snakke om resultater fra beregninger. Men vi har også et modul, som producerer differencer mellem to kørsler. Og det hedder output runs. Og her kan man altså lave nogle kørsler, som ja, dels man kan vælge at producere kort bare for et enkelt scenarie, altså PDF-kort. Man kan også vælge at producere differenskort og udtræk af differensnøgletal mellem to scenarier. Og det er altså et modul, der ligger hernede, og der kan man lave en række kørsler igen. Og det foregår lidt på samme måde, at man siger, at man vil lave sådan en output run, create output run, og så får man en dialog, som jeg vil vise lidt senere i dag, og forklare lidt mere om, hvad betyder det så, og så genererer den så en kørsel. Og når man står på et konkret scenario run heroppe, så kan man se, hvilke output runs er der lavet, der relaterer sig til det. Så hvis nu man havde lavet en kørsel en anden dag, og man gerne ville finde sin kort, man kunne ikke huske, hvad sit output run hed, så har man sådan en altså relation der, at der er altså lavet de her output på den her kørsel. Og man kan faktisk også se her, når man står på de enkelte output runs, så kan man se, hvad er det for nogle scenario runs, de relaterer sig baglæns til. Ja, men jeg vil gå tilbage til slides og scenariestyringsprincipper, fordi det er vigtigt at forstå, hvordan de her scenarier, hvordan data struktureres i de her forskellige scenarier heroppe. Så det data, vi har i masterdatabasen. Ja, som jeg har sagt et par gange, så har vi helt basalt set, så har vi tre forskellige måder at gemme scenariedata på i masterdatabasen for de tabeller, hvor der er scenariedata i. Det første hedder rækkestyret, og det er for eksempel matricer. Og det, der gælder for rækkestyret, det er, at vi har en tabel, og så har vi det data, der nu skal være i den tabel, og så har vi en kolonne, som fortæller for hver række, hvilket scenarie refererer den til. Så for eksempel i en turmatrice, så har vi fra zone A til zone B, et eller andet antal rejsende i en bestemt tidsinterval og bestemt turformål. Og så har vi også en attribut på den tabel, der siger, og det her det gælder for scenarie 1. Og så har vi en tilsvarende række, der siger, at den gælder for scenarie 2. Det er nok den nemmeste måde at forstå på. Jeg har også en slide på det. Så har vi kolonnestyret scenarier, hvor data ligger hvor det scenariedata ligger i kolonner. Det betyder, at der findes igen kun et datasæt for altså kun én tabel. Og der har vi så noget med nedarvning. Det tror jeg, vi kommer tilbage til på de slides, jeg har omkring kolonnestyret scenarier. Og endelig så har vi relationsstyret scenarier, hvor vi også har en tabel per datainput, men så har vi en tabel, der ligger ved siden af og fortæller, hvilke af de her globale elementer, der er med i hvert scenarie. Så vi skal gå lidt ned i hver type. Altså, hvis vi først tager den her scenariestyring i rækker, så kan man sige, et helt klassisk eksempel, så har vi to forskellige scenarier her, vi gerne vil beskrive i to forskellige tabeller.
Vi kunne have en situation. Vi kunne have en situation, hvor vi havde to rækker i vores tabel, som var nogle, det kunne være nogle vejfiltre. Så det her det er ligesom et scenarie, og så har vi et andet scenarie, hvor vi har en anden situation, hvor vi kun vil have en række i vores input data. Og det vi gør, som jeg siger, det er, at vi samler det i en tabel, og så giver vi det en ID herude. Så de to første rækker hører til det ene scenarie, og den næste række hører til det andet scenarie. Og så har vi en scenarietabel hernede, som fortæller om de scenarier, der ligger i databasen. Her ligger der faktisk også et scenarie, der hedder, vi kan se, vi har nogle 1 og 2 heroppe, men her hedder der 0, og det hedder ingen filtre, så derfor er der ingen data i input eller i scenarietabellen. Jeg tror, det er den mest simple måde at være med på scenariestyring af data. Der gælder omkring de her rækkestyrede datasæt, at dem kan man sådan set editere, som man vil. Man kan editere dem i SQL Server Management Studio, hvor man logger på databasen. Men man skal være opmærksom på, at nogle af de her datasæt kan dog være registreret hos Esri i ArcGIS. Og hvis det er tilfældet, så kan man kun arbejde med dem gennem Esris produkt ArcGIS, fordi så er der noget Object ID, som Esri skal håndtere. Så hvis det er nogle små... Det er lidt andet, når jeg kommer til vejnescenariet. I hvert fald tilføje rækker, det kan du ikke gøre. Tilføje rækker kan du ikke gøre. Du kan godt editere attributter på en men du må ikke, det også, der står ret specifikt her, man må ikke indsætte en ny række. Og det er en meget god hovedregel, at hvis man ikke er helt sikker på, om den tabel, man sidder og arbejder med, om den er registreret i Esri-produktet, altså som en GIS-tabel i databasen, nej, så kan man kigge på, om der er en object ID-kolonne. Og hvis der er en object ID-kolonne, så skal alle advarselslamper ringe, og så skal man sige, den her, den må jeg ikke pille i, jeg må ikke indsætte nye rækker i den, udenom Esris produkter. Ja, i bedste fald. I værste fald, så kommer du ud af synk mellem det object ID, som du får sat ind i SQL Server, og det, som Esri mener, det skulle have været. Og så kommer der ballade ned ad vejen. Det næste princip for scenariestyring, jeg vil have med her, det er det, der hedder scenariestyring i kolonner. Igen så har jeg prøvet at lave sådan en situation, hvor vi har to situationer, altså vi har to vejnet. Vi har et vejnet, der består af to vejkanter. Vi kan se, de har en hastighed, og de er aktive og en længde. Og så har vi et nyt scenarie, hvor vi har det samme vejnet, men vi har tilføjet en ny vej hernede, som er en stor vej. Og nu, det kunne bare være to forskellige tabeller, og de kunne være fuldstændig afsondret hinanden. Det var sådan, man mange gange havde bygget sådan noget op førhen. Men i LTM, der laver vi altså den her, der gør vi altså det her ved at scenariestyre i kolonner, og det vil sige, at vi samler det i en tabel. Vi har alle de tre kanter, der er heroppe, dem har vi samlet i en tabel. Så har vi nogle kolonner med scenariestyrede attributter. I det her tilfælde er det free speed og aktiv. I vejnet er der mange flere kolonner end de her to, selvfølgelig, men for illustrationen så er det de her to. Og der har vi så sagt, at for den her nye industrivej, så er den lukket i scenarie 0, og den er åben i scenarie 1. Og det er så den måde, vi styrer scenariet på, det er jo, så kan vi læse ud af de her kolonner. Dels hvilke nogle værdier skal der findes i det konkrete scenarie, man kigger på. Og dels både attributterne, om de overhovedet er åbne eller lukket. Og så har vi selvfølgelig igen en tabel med noget metadata, som fortæller, at vi har to vejnet-scenarier, så derfor har vi svarene til de kolonner, der ligger i selve databasespillen. Men det er også sådan, at i LTM, så har vi for at reducere antallet, eller reducere det redundante data, så har vi faktisk noget, der hedder nedarvning. Så det vil sige, det betyder ikke, at hvis nu man har på den forrige slide her, så havde jeg jo, at både i scenarie 0 og scenarie 1, der var faktisk den samme free speed på alle kanter. Så der gemte vi jo faktisk redundant data her. Vi havde både 60 stående her, 60 stående der, og 50 stående der, 50 stående der. Og det kan man altså håndtere i LTM ved at lave det, der hedder nedarvning, hvor vi siger, jamen i scenarie 1 har vi faktisk kun brug for at ændre på aktiv værdien. Vi har ikke brug for at ændre på hastighederne. Så derfor så smider vi den der... aktive free speed SN væk,
Og så ved modelsystemet, at hvis vi står og kigger på scenarie 1, så har det et forældrescenarie, der hedder scenarie 0. Så hvis jeg ikke kan finde en freespeed_sn-kolonnen, så går jeg tilbage til min parent, som er freespeed_sn0. Så vi ikke behøver at gemme data mere end højst nødvendigt. Så freespeed er i det her scenarie, eller i den her datastruktur nedarvet fra scenarie 0. Og det er noget, man skal være meget opmærksom på, når man editerer det her hierarki med, hvilke nogle kolonner, eller hvilke nogle scenarier nedarver fra andre. Der er en masse software til at hjælpe en med at håndtere det, men hvis man bare åbner data op og kigger i det, så skal man jo forstå det her key for at kunne finde ud af, hvilke nogle attributter er gyldige i hvilke nogle situationer. Og faktisk så kan man lægge yderligere en dimension på, fordi man kan have et scenarie her, i det her tilfælde et scenarie 2, hvor vi også laver om på hastighederne. Så vi har et scenarie 2, som nedarver for scenarie 1, og vi har et scenarie 1 nedarver for scenarie 0. Vi har en freespeed og en active for scenarie 0. Man har altid værdier for scenarie 0, så alle ens scenarier peger altid baglæns, og i sidste ende kommer de tilbage til scenarie 0. Men i det her tilfælde så har vi valgt, at lige præcis i scenarie 2, der vil vi faktisk, selvom vi ikke i scenarie 1 overskrev hastigheden, så gør vi det i scenarie 2, fordi der vil vi gerne ændre hastigheden, der opgraderer vi nogle veje. Så vi har altså den her meget hierarkiske struktur på nedarvningerne af attributter i det kolonnestyrede datascenarie. Og det betyder, at hvis vi skal prøve at summe det lidt op, så har vi for sådan et vejnet, så har vi faktisk tre, hvor det vejnet det har brugt som eksempel, så har vi faktisk tre forskellige typer attributter. Vi har nogle, der hedder globale attributter. Globale attributter, det er dem, der ikke er scenariestyret. Det var for eksempel ID i det eksempel, jeg lige havde. ID'erne var det samme på tværs af alle tre scenarier. Så har vi en scenariespecifik attribut. Det er altså for et konkret scenarie, der har vi freespeed med underscore SNXX, som refererer til et konkret til det konkrete scenarie. Og så skal man jo vide, at hvis man går ind i scenarie 2 og redigerer freespeed, så redigerer man jo freespeed for samtlige scenarier, som ligger længere nede i hierarkiet, og bruger freespeed for scenarie 2. Og så har vi jo så dem, hvor et konkret scenarie trækker data fra et andet sted i strukturen, altså højere op i hierarkiet. Og der gælder jo også, at hvis man prøver at redigere det i et konkret scenarie, så redigerer man også i de andre scenarier, der bruger den attribut. Så det er sådan lidt, at man skal holde tungen lidt lige i munden, når man begynder at redigere scenarieattributter, fordi man det kan slå igennem i scenarier, hvor man skal i hvert fald være sikker på, at det er det, man vil. Og så kan man jo så sige, hvorfor gør vi alt det her? Hvorfor laver vi al den her hierarkiske scenariestruktur, hvis den er besværlig at redigere? Men det gør vi af et par årsager. For det første, så begrænser vi redundant data. Og hvorfor er det så vigtigt? Jo, det er vigtigt, fordi at ofte så skal man sidde og rette et scenarie, hvor man finder en fejl i. Og hvis man havde 33 forskellige tabeller, så skulle man finder en eller anden indtastet freespeed, eller sådan noget, så skal man rundt i 33 steder og rette den her attribut. Der kan det faktisk være nemmere, at der er et sted, man skal rette den, og så slår den automatisk ind af sted. Den anden grund til, at vi gør det, er, fordi vi vil rigtig, rigtig gerne have en række per vejkant. Vi vil helst ikke have, hvis nu vi havde, det havde man tidligere for mange år siden, havde man typisk altså separate netværksfiler. Men det betyder jo også, at hvis man skal rette geometrien et eller andet sted, så skal man åbne sit vejnet op 33 gange og sidde og rette den kant alle 33 steder. Ved at bygge det op på den her måde, så er der hver vejkant unik, den har sit eget ID, men vigtigst af alt, geometrien er global og den samme i alle scenarier for en bestemt kant. Og det gør faktisk også, at mulighederne for at lave differenskort bliver bedre, fordi man har ikke forskellige geometrier i forskellige vejnet eller forskellige scenarier. Og så sker der jo også det, at det bliver faktisk nemmere at sammenligne attributter på tværs af scenarier, fordi hvis man gerne vil vide, hvilke nogle kanter er aktive i et scenarie og ikke et andet scenarie, så kan man
bruge de her, fordi man har den samme tabel, så kan man query sig frem til, hvor er der forskel mellem de her to kolonner. Så selvom det måske indledningsvis virker lidt kompliceret med den her datastruktur, så er der selvfølgelig en masse gode grunde til at bygge det på den måde. I ArcMap har vi nogle udvidelser, som skulle gøre det nemmere at lave editeringerne, og gøre det nemmere at holde styr på, hvilke attributter, der er gyldige i hvilke scenarier. Det skal Søren vise os senere i dag, altså hvordan man rent faktisk laver redigeringer og bruger de her scenarieværktøjer ind i ArcMap til det. Men basalt set er det alt sammen noget om, at man vælger scenarier, og så udvælger softwaren og viser de kolonner, der er gyldige for det scenarie. Men der selv, så man kan få, ligesom, så man ikke skal sidde og forholde sig til 20 forskellige underscore SCN free speed kolonner, hvis man har 20 vegne scenarier, så får man kun præsenteret den, som er gyldig for det konkrete scenarie, man har valgt. Men hvis man redigerer i den, så har man altså selv ansvaret for, hvordan det vil påvirke andre scenarier i udgangspunkt. Så det er nogle værktøjer, der hjælper en til at visualisere, hvad det er, der er gyldigt for det konkrete scenarie, man kigger på. Men det er ikke, værktøjer, som automatisk regner ud, at man kun vil ændre i det her scenarie, og ikke i det her. Og sådan noget. Der skal man tænke sig lidt om. Så lad mig lige gå tilbage til... nu skal jeg lige holde øje med tiden også. Vi har tid. Jeg vil gå tilbage til editeringsmaskinen her, og så vil jeg... lige snakke lidt om det her igen med scenarierne her. Altså Vinet-scenarier er et typisk eksempel på, hvor vi bruger den her kolonnestyring. Og der er jo så, som jeg var inde på før, da jeg var herovre, at hvis vi kigger på vores basis 2015, så kan vi faktisk her se, at den har en aktiv kolonne for scenarie 1. Vi kan se, at basis 2015, den har ID1, og der kan man altså se herover, at links har sin egen aktive kolonne. Det vil sige, der findes nede i links en kolonne, der hedder underscore SCN1, og det er den, der er gyldig for det her scenarie. Ligeledes har den sin egen linktype kolonne, sin egen free speech kolonne, sin egen lane force osv. Men hvis vi kommer ned på den kolonne, der hedder, om den har boss lanes i forward direction og i backward direction, jamen der har den ikke i det her scenarie noget, så der nedarver den værdien fra scenarie 0. Så når man skulle ned her, så kunne man se, at det her scenarie, det er scenarie 1, det ligger lige under, scenarie 0. Så der er kun to muligheder for det her scenarie, nemlig enten har det en kolonne, som overskriver sin værdi, så er der et taller, og ellers så har det ikke den kolonne, og så nedarver det fra basisscenariet. Og hvis vi går længere ned i hierarkiet, så vil vi sikkert få et lidt mere blandet mønster, hvor man kan se, at for eksempel for det her scenarie, der har det sin egen free speed scenarie, sin egen free speed kolonne, men det får linktypen for scenarie 2, og der er nogle af de andre attributter, som det får helt baglæns i træet fra scenarie 0. Hvis jeg skal oprette et scenarie, så vil jeg gøre det ved at stille mig på for eksempel det her scenarie, hvis jeg skulle lave et nyt scenarie under det her i hierarkiet, så stiller jeg mig her, og så siger inherit scenario, og så får jeg en dialog, hvor jeg kan give mit nye scenarie et navn, jeg kan give det en beskrivelse, og så kan jeg, fordi jeg stillede mig på basis 2025, da jeg gjorde det, så får jeg jo videre, at mit forældrescenarie er basis 2015. Men så kan jeg sætte mig ned her og sige, præcis hvad er det for nogle kolonner, jeg ønsker at ændre i det her scenarie. Og det, der så selvfølgelig sker, når jeg gør det, og trykker Create Scenario. Jeg skal også give det et navn. Man kan simpelthen ikke oprette et navn, uden at give det en... et nyt navn. My Demo kunne jeg eksempelvis kalde det. Jamen, så vil det bagved i databasen oprette alle de kolonner med underscore SCN, og så det nummer, som scenariet nu tildeles nede i databasen. De krydser, der var, eller de flueben, der var sat herinde fra start, da jeg kom ind i dialogen,
de afspejlede bare sådan set bare, hvilke kolonner, der var overskrevet i det scenarie, jeg stillede mig på og nedarvet fra. Så den, per default, så antager den, det er nok de samme kolonner, som forældrescenariet, du ønsker at overskrive. Men jeg vil tro, i langt de fleste tilfælde, når man skal lave et nyt scenarie, så er det måske nogle få ting, man ønsker at rette i, nogle hastigheder eller nogle kapaciteter eller et eller andet. Så vil man jo altså bare vælge dem her. Og så siger man create scenario, jeg vil ikke gøre det nu. Men der vil ikke ske andet, end at der bliver tilføjet et nyt scenarie herop, og det vil have de kolonner, I har valgt her i at overskrive. Jeg kan faktisk også komme i en situation, hvor jeg har oprettet et scenarie, editeret en del data, og lige pludselig finder jeg ud af, hov, jeg er faktisk nødt til at ændre et eller andet på en kolonne, som jeg ikke havde bedt om at være en scenariekolonne. Der kan jeg så stille mig på et scenarie og sige add columns. Så får vi dialogen op igen om et øjeblik. Og så kan jeg altså sige, at det her det er de kolonner, som for det her scenarie i dag var sat til at være overskrevet scenarie 3. Og så kan jeg sige, at jeg skal altså også lige bede om hvilke nogle connectors, der er aktive, hvis jeg nu ønsker at gøre noget med nogle af connectors. Jeg vil tilføje nogle nye connectors, så jeg skal lave noget, som kan være, jeg vil gerne sætte nogle nye active. Så kan jeg trykke på den her og sige add columns, og så bliver de nye kolonner oprettet i databasen. Og det, der sker, når den her kolonne, aktive kolonne, bliver oprettet i databasen, det er, at den kopierer præcis den værdi, som forældrescenariet har. Så hvis der kommer en ny aktiv kolonne, som havde præcis de værdier, som forældrescenariet havde. Så i første omgang har vi ikke lavet nogen ændringer andet, end vi har givet os selv muligheden for, at nu kan vi lave nogle ændringer. Og så må vi gå ind i ArcMap bagefter og tænde og slukke for de connector, vi så ønsker at ændre i forhold til forældrescenariet. Så når vi står på de her... Når vi står på de her scenarier og skal lave et nyt scenarie, så bruger vi altså den funktion, der hedder inherit scenario. Hvis nu vi stiller os på road filter scenario, som var road filter er et input, som giver noget ekstra output i beregningen, så kan vi se, at det er en type, som er rækkestød på farven. Hvis jeg vil lave et nyt rækkestød scenario, så hedder den copy scenario. Og når man skal lave en copy scenario, så skal man give det en name og description, og så siger man create scenario. Og det eneste, der sker her, det er, at den tager alle de rækker, der fandtes i det scenario, vi var i gang med at kopiere, og tilføjer dem en gang til i bunden af den tabel, som nu gælder for rowfilter scenarios, og ændrer scenariekolonnen i den der scenarie, ID-kolonnen fra scenarie 1 til scenarie 2. Så man får bare en fuldstændig duplikat af de rækker, man havde i det scenarie, man kopierede. Og så kan man gå ind og rette i dem bagefter. Når man laver et nyt scenarie, så er det jo formentlig, fordi man skal pille i nogle af de her rækker bagefter. Men for de rækkestyrede, der er det altså lidt mere simpelt. Der er det bare en ren kopi af de pågældende rækker med et nyt scenario, nyt scenario ID. Skal jeg lige se, om jeg var i. Ja, så vil jeg lige sige lidt om scenariestyring i relationstabeller, som var den sidste type af scenariestyringsprincip, vi havde. Og det bruger vi udelukkende i den kollektive køreplan. Og egentlig så betyder det bare, at vi har en datatabel. Det her er eksempelvis linjer i den kollektive. Lige får musen med her. Der var den. Det her er eksempelvis linjer i den kollektive model. Der har jeg lige valgt nogle metrolinjer ud. En linje kommer mere tilbage til at beskrive den kollektive model lidt senere. Men en linje i den kollektive model, det er sådan set bare en række med et navn og en beskrivelse. Og så en servicetype, som er om det er metro eller bus eller et eller andet. Forskellige typer. Men der har vi altså den tabel, der beskriver linjerne. Og så har vi en relationstabel, som fortæller os, at linje 1 er aktiv i scenarie 1. Linje 2 er aktiv i scenarie 1, og linje 3 er aktiv i scenarie 1. Og så i det scenarie, der hedder 101, der har vi så linje 1, 2 og 4 aktiv. Så det vil sige, den her tabel har bare en række, der fortæller, at den pågældende linje er aktiv i et pågældende scenarie.
Så det er den tredje scenariestyringstype. Den her type kommer man ikke til at rode med ret meget selv, relationsstyret, fordi der, når man bygger sine kollektive køreplaner og tænder og slukker linjer og sådan noget, så findes der værktøjer ind i ArcGIS, som man vil gøre det herfra. Så jeg tror, det vil være meget sjældent, at man er nede og rode i de her relationsstyrede tabeller selv. Fordelen ved de her relationsstyrede, det er igen, at vi begrænser mængden af redundant data, og at alle vores elementer i den kollektive køreplan, linjer, linjevarianter, igen, jeg skal nok komme tilbage til datamodellen for den kollektive køreplan, de er globale, og hvis man retter i linje 5A i scenarie, altså sidder og laver et eller andet om på linje 5A, så slår det igennem på alle de scenarier, hvor 5A er med i. Man skal ikke sidde og rette 5A for 10 forskellige scenarier. Hvis man så skal bruge en variant af 5A, så er man nødt til at lave en kopi af 5A og lave de ændringer, man vil i den, og sørge for, at den er aktiv i scenarier, hvor man vil køre med den variant. Men i eftermiddag skal jeg tage jer igennem både den kollektive datamodel og hvordan vi redigerer og tegner og laver nye køreplaner for ting. Og så til sidst så har jeg lidt, det har jeg måske ikke kunne se gennem hvad hedder den, min demo før, men der er lidt lige omkring, hvordan er det, at vi nummererer de her ting. For alle de scenarier, vi så derinde, datascenarier, vi så derinde, der har vi gjort det sådan, at alle de scenarier, der ligger mellem 0 og 99, altså vejnet 0, 1, 2, 3, 4, det er systemscenarier, som ligger i masterdatabasen. Og når der kommer en opdatering af masterdatabasen, så går vi ind og piller i de systemscenarier. Ikke hver gang, men hvis der skal opdateres noget data. Når I opretter scenarier, så kommer de altid til at få et ID, der ligger på den anden side af 100. Så der er sådan en adskillelse mellem, hvad et systemscenarie, som er nogle scenarier, DTU stiller til rådighed i masterdatabasen, og hvad er scenarier, som I som bruger selv opretter i databasen. Og som I så når man opretter datascenarier, så sker det jo altid med udgangspunkt i et af de scenarier, der ligger i forvejen. Altså, der var ikke noget, der havde, altså dem, der havde, det hed kopieret scenarie eller inherit scenarie. Det var de to muligheder, der var i brugerfladen. Så man laver altid med udgangspunkt i det eksisterende scenarie. Og så ID'erne på konfigurationer, de oprettes. Konfigurationer, det er det, Søren kommer tilbage til her lidt senere, men de her beregningsgange, de oprettes altid fortløbende. Og så har vi de her scenario runs. De oprettes altid med ID'er over 10.000, og også fortløbende. Så det er bare sådan en... Der er nogle konventioner for, hvad vil nogle ID'er, som forskellige ting får i databasen, når man bruger værktøjen til at oprette det. Så ved jeg ikke, om vi var faktisk ved at være igennem det, jeg havde omkring sådan en kort introduktion til LTM Manager Software, men jeg vil meget gerne, hvis der er spørgsmål, eller...